Ja, det hele startede sådan set med, at da jeg byggede min båd, så var jeg klar over, at jeg blev søsyg. Og min egen knægt, han blev søsyg bare til en halvbølge. Og så var der så en, der snakkede om slingertanke og med stabiliseret skivet, og så blev jeg grebet af det. Og så har jeg forsøgt mig frem med en masse forsøg, og så lige pludselig forstod jeg, hvad der foregik. Og så har jeg udviklet min egen type tank, som er indrettet på en måde, som ingen andre tanke er indrettet på. Og den har en effekt, der er meget, meget større end alt, hvad man har prøvet indtil nu. Dette er en slingertank, som Bådnyt skal prøve. Og vi har fået lov til at sejle med ud på en prøvetur, hvor vi gennemgår systemet og vil komme med det som en ny artikel i Bådnyt.